Den kan man godt bruge igen. Dem vil jeg faktisk meget gerne have flere af. Det er et meget hyggeligt lille projekt. Næste projekt bliver at prøve til måsen. Jeg har taget en voldsom beslutning i dag. Og jeg er så lettet. Indtil videre, så er der to af mine gæster, jeg kontaktede og sagt, at jeg kommer til at stoppe med at arbejde. Men hvis det var, ville jeg godt stadigvæk se dem. Og så er det borgerne fremadrettet. Nu er der ved at blive planlagt. Nu skal det til at planlægges. Wow, det kommer til at gå stærkt lige pludselig. Men så skal der tur til Østeuropa og se, om jeg ikke kan komme til at lave nogle film derovre. Bordeller, hoteller, så er der noget til slut. Escort tror jeg godt vil sige ja til. Det er sådan noget som... hvis jeg synes, det er en fed ting, folk de vil bytte i stedet. Jeg tror, der er større chance for, at jeg siger ja til gaver, end jeg siger ja til penge fra at rette. Det er virkelig kun for sjov. Wow, det her det er lige så svært som at skrive selve. Nå. Jeg prøver at gøre det her på en positiv måde, det kan jeg ikke. Jeg har valgt at stoppe som lyder, fordi at... mange af dem, der påstår, de er mine kolleger, de er simpelthen blevet for klamme. Og det kan godt være, at folk synes, jeg er højrød, og jeg er en møgsor, jeg er en kælling. Men hvis du som professionel, og det prøver du at bilde alle mulige andre ind, at du er ved at tage penge for tingene, så påstår du, at du er professionel. Hvis du som professionel ikke kan sætte folks sikkerhed og alt sådan noget i højsædet, fordi, hey, den sidste gut, der var inde ved dig, lille skat, som knippede dig uden gummi, ham kan du ikke vide, om han har smittet dig med noget. Så du kan ikke 20 minutter senere gå ind til næste gæst, og med sikkerhed ikke vide, at du ikke smitter ham. Simpelt og freaking enkelt. Nå. Når vi så har rigtig mange af de her piger, der ikke kan vide, om de smitter noget videre, det kan de ikke, fordi en mand kan sagtens have HIV, uden du kan se det på ham. Han kan se sund og rask ud. Han kan også have alle mulige hepatitis, høje bogstaver. Det gider vi slet ikke. Wow, nej, men jeg kan... Kalder man sig selv professionel, så gør man det ikke uden gummi. Det er simpelt og enkelt. Vi kalder heller ikke en restaurant for en restaurant, før den har fået sin smiley'er. Altså før den har fået et hygiejnebevis. Come on! Kom lige ind i kampen, tøser. Lad nu være med at kalde jer luder. Det er I ikke. Så pakkede I den ind. Prøv at tænk på alle de stakkels luder, der før mig har kæmpet så hårdt for, at der skulle komme gummi på. Da jeg startede tilbage i 2004, der blev man sgu fyret, hvis man gav det, der hed Superfrans. Det vil sige, at jeg satte kondom på toppen og suttede på resten. Jeg har ikke forstået ideen, hvad det er, I er, fordi så kan man lige så godt sutte på det hele uden gummi. Men dengang blev man fyret, hvis man lavede det. I dag, der er det blevet så normalt. Det er så normalt, at folk bliver forskrækket, når de finder ud af, du kan ikke få noget uden gummi på mig. Selvfølgelig sutter jeg dig ikke på nosseren. Selvfølgelig slikker jeg ikke på dine padborder og så videre og så videre. Hvis man ikke kan sætte sig ind i, hvorfor jeg ikke gør de her ting, så bør man nok ikke gå til en professionel. Og eftersom jeg har de her holdninger, og resten af branchen ikke har, så tænkte jeg, det er nok på tide, jeg så stopper. Jeg aner ikke, om folk kan høre, når det blæser ret meget. Jeg har fuldkommen glemt at sige, at jeg tager til Aalborg. på familiebesøg. Det er faktisk ikke så tit, det sker. Men der er lige en masse på min mors side, der også lige skal besøge sådan. Så ja, der skal vi være i nat. Og så er vi familie i morgen. Og der er lykkeskid. Og der er park. Og ja. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har egentlig aldrig følt mig utryg herinde. Sådan det. Nå, jeg vil også bare lige vise dig, at jeg var til Aalborg. Koko bliver luftet. Hvor er den hen? Jeg bliver luftet. Hvad så, skatpige? Hvorfor står du bare der og kigger? Vil du med?
Ja, nu vil jeg gå hen og se, om vi ikke er ved at være check ind snart. Jeg har en lille smule skæv, for jeg er begyndt på noget nyt. Jeg er begyndt på en gang om måneden at tage 3-4 dages pause. Bare sådan, fordi det er sundt og rart. Det resulterer så også i, at jeg så har en aften, jeg har det skide sjovt en gang om måneden. Så nu er vi kommet ind, har faktisk rigtig hyggeligt. Vores egen lille balkon. Kan man komme derude? Det har jeg ikke engang prøvet. Selvfølgelig kan man det. Ja, jeg lider af højdeskræk. Det er rigtigt. Jeg går til hjem igen. Jeg kan slet ikke. Det var fandme dumt, det der. Det er tidligt. Det er ikke det, du siger. Nu skal min stakkels onkel leve med mig og min kusine i dag. Og jeg kan helt vildt godt lide min kusine, også fordi hun er skide god til det der shit. Det er hendes shit. Det er mit shit. Fuck, hvor er jeg bare meget mand nogle gange. Jeg kan simpelthen ikke tælle på det. Så vi holder den. Jeg holder mig lige indendørs. Jeg havde tilbændt det her højdeskræk. Der skal vi ikke ud igen. Det var ret ulækkert. Men fuck, det er tilsyn. Det er helt vildt. Jeg siger bare, når man skal besøge familien i Nordland, så er der den grusvej. Jeg aner ikke, hvor vi er i verden. Vi skal altså ind i en bitte by, hvor der er asfalt ind. Hvordan kan nogen bitte byer i Danmark ligge så langt ude, man skal på grusvej for at komme derhen? Tøftegårdsskolen. Der gik jeg, da jeg var bettepige. Plejehjemmet er blevet pænt for. Hvis I skal miste hun. Det var ikke pisse. Ja. Nu går vi. Sidste gang, jeg havde stil. Yay. Hvad så? Ej, jeg husker det hele. Ja. Klokken er lidt i 5 om morgenen, så det går en eller anden gennem.